Hvad har I fundet, Carmen? Er I ved at finde påskeæg? Carmen, kijk eens goed. Kijk eens goed. Philip. Jo. Ikke lige den der, Philip. Den må hun lige selv gå. Hun ikke det? Prøv at lægge den tilbage. Den skal hun finde. Den skal hun finde. Ej, Carmen, hvad laver du derinde i busken? Philip. Weet ik. Ik heb zo allemaal gezien. Ej, hvad har du, Carmen? Hvad er det? Philip, kom hier. Ej, hvad er det? Meer. We hebben al veel gezien. Er de flotte, Philip? Hey. Dig bag kasketten. Hallo, der var du. Jeg skulle lige se dig. Må vi se alle de æg, I har fundet? Nej, og penge. Chokoladepenge. Dem skal vi ind og dele bagefter, hva'? Nej, hvor er I gode til samarbejde. Hvad så, Carmen? Har du fundet flere? Kom der. Hvad? Skal vi lige sige til vores film, at det er påske 2008. Det er Parse 2008. Niet vergeten, Philip. Heb je niet vergeten? Carmen. Dat is maar lekker zoeken. Dat weet ik. Dat weet ik. Dat weet ik. Carmen, kig. Er der noget? Hvad er det, Carmen? Hvad er det? Dora. Oh jee. Dat skal Carmen have. Dora! Kijk eens daar. Kijk Carmen. Kijk eens daar. Oh, dat is een grote. Carmen, se her. Carmen. Laat die even staan, Philip. Laat die even staan voor Carmen. Nee, dan gaat ze zo in de tuin lopen. Au. Gaan een bloempje. Kijk eens. Carmen. Carmen, prøv at kigge. Carmen. Kan du kigge mere? Kom eens hier. Carmen. Bedste, hun sidder derinde, og Oma står der. Og der står Opa. Er nog een. Prøv at hende også lidt. Hej, Carmen, hvad er det? Fint. Wat mooi. Nee, geen takje hè. Oh, je had er wel een. Oei, jee. Hvor er det fint. Niet koud, ja. Ja, dat is wel tussen. Hops. Lige, papa.